det er retfærdighed, det her. Hvad? Ingen gang din familie kan du være sikker på. I en øjeblik, så er de søde som sukker, og så stikker de dig i ryggen det næste. Det er som om alle andre end mig, de flyder ovenpå som sådan nogle små skide korkpropper. Tror du, jeg vil finde mig i det?